fredag er der Late Night med Black Friday i Rosengårdscentret. Helt til kl. 22, så du har masser af tid til at finde de perfekte julegaver. Og så kan du endda spare helt op til 50%. Læs mere i magasinet, på Facebook og på rosengårdscentret.dk. Og husk, at vi har 3.000 gratis p-pladser.